Min største styrke er, at jeg er god til at, at sætte mig op mentalt og køre ud over mine egne grænser, vil jeg sige. Jeg er rigtig godt lide holdløbet, fordi vi er fire mænd om det. Så når det går rigtig godt, der er ikke en federe fornemmelse end at stå på podiet med, sin, med sine fire eller tre eller fire bedste, bedste venner, som, som det bliver, når vi træner så meget sammen. Men når det er sagt, så er både parløb og, og også omnium er fede discipliner, som jeg godt kan lide at køre. For dig, når du cykler på banen. Det er jo det der med igen at, at presse mig selv og at komme ud over den grænse for, hvad jeg troede, jeg egentlig kunne. Også hvis vi skal holde os lidt til holdløbet, så bare det ligesom at få, få presset alle fire mand i holdet ud over den grænse og opnå noget, som vi alle sammen i princippet tror på, at vi kan, men ikke har prøvet før. Jeg drømmer om mindst to OL-medaljer mere allerede i, i 2020 nu.